God dag alle sammen. Vi skal snakke om den nyeste hitsingle, Gangnam Style. Den har erobret op til flere lande på bare en måned, måske 2. Så ja, vi er tilbage. Du skal også være med, Andreas. Nej, det skal du faktisk ikke. Vi er tilbage. Vi er tilbage. Vi skal snakke om Gangnam Style. Vi synes personligt, at... eller hvad synes vi personligt om den? Den er fed. Ja, den er god nok. Den har sådan nogle små fejl. Så han er jo fra Japan, han synger japansk, og han snakker alligevel engelsk. Men jeg forstår ikke helt, hvad det der Gangnam betyder. Det er vist nok en stil af en slags sådan hardcore stil, ligesom emo, eller pop, eller hip-hop. Gangnam, det er måske bare, du ved, heste, eller trommestil noget. Jo, måske, jeg ved det ikke. Men det er en stil, så, og så er så nogen, der har opfundet en sang på den, sådan, Oppa Gangnam Style. Ja, hvad vi ved om den er japansk. Han synger noget med om nogle, alle ved hvad style, noget med krise og mask. Der er nogen, der går med masker sådan, der ligner sådan der nede i Japan, fordi det der atomreaktor sprang i luften, og så kom der nogle kemikalier og alt det der. Og så handler det lidt om, og så... Hey, du kan ikke snakke i telefonen nu? Ja, mor. Jeg var stængen. Lene, vi laver faktisk en video her! En video? Du ringer til mig? Nå, men vi skal snakke... Ja, vi snakker om Gangnam Style. Kan hun ikke klippe på? Jo, det finder jeg lige ud af. Ja, jeg skal i bad. Nej. Jo. Ja. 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 Ja, hej. Væk. Væk. Det var for Gangnam Style.